Nej, han hedder Hans Christian. Okay. Han hedder Hans Christian, tror jeg. Men her har han haft kahyt. Og han havde Nej. Og her har han siddet og skrevet et brev til sin kæreste, kone, imens han var ude på det blå i krig. Ja. Og det er sådan noget, hvor skrivebordet er sådan en slags bog, hvor man kan bladre, men den er ikke en rigtig